Det er 2017 år siden. I mellemtiden har coronavirusen spredt sig. Jeg er glad for at være i live og møde jer alle. Derefter vil vi bruge denne pilepilomaskine til at spille den sang, vi skal fremføre. Og denne sang er for alle at spille. Jeg vil give det ud nu, så lad os spille sammen. Spilletiden er 10 minutter. Hvis du bliver træt af at spille, så send pilepilomaskinen til personen ved siden af dig og fortsæt med at spille. Lad os rocke og rulle. Vi bødes også returnere pilepilomaskinen efter denne koncert. Thank you.
Thank you.
billede.